For skoleeleverne på Langeland var det i dag en helt speciel første skoledag. Næsten alle børn på øen skal nemlig gå på den samme skole, en helt ny endda, som har kostet 200 millioner kroner at bygge. Her skal vi møde nogle af de 930 skoleelever, der havde set frem til dagen i dag med spænding. Her er alle Ørstedskolens 3 0. klasser ved at smide den værste nervøsitet på gulvet i en af det nye skoles 2 haller. For dem er det allerførste skoledag overhovedet. Men for alle man i dag kunne møde på gangene på Langelands nye skole, var det en slags allerførste skoledag, også her i en af 10. klasserne. Det er selvfølgelig stort og flot og nyt, så det har da været meget spændende at skulle prøve. For det er jo nyt for alle, det er jo ikke kun mig, det er nyt for, det er nyt for alle sammen. Ørstedsskolen skal nemlig være hele Langelands skole. I stedet for 8 skoler er der nu 1 skole i hver ende af Langeland med elever op til 6. klasse. Alle andre folkeskoleelever på Langeland skal være her på de 14.500 kvadratmeter. Der er bærbare computere til alle, og alle undervisningslokaler har udstyret med elektroniske tavler, de såkaldte smartboards. For de 130 ansatte på skolen var dagen i dag også en helt speciel dag. Jeg har jo aldrig været på en jomfrurejse med en ny skole overhovedet. Jeg har været lærer i 25 år, ikke? Og det er første gang, jeg nogensinde prøver at være et helt nyt sted. Og det er fantastisk. Skolen er delt op i 3 bygninger. En til indskolingen, en til mellemtrin og en til udskolingen. I midten af hver bygning er der udendørsarealer, så også de mindste kan føle sig hjemme. Mange fællesarealer og mange små steder, hvor man kan få ro, skal give plads til andet end traditionel undervisning. Man kan se, at nogle elever de lærer bedst ved at sidde på en hård stol ved et bord. Andre de lærer bedst, når de sidder på en puff for eksempel, eller i en sofa. Den bruger man til at måle med. Men for dem var det at pakke penalhuset ud for første gang er stort, betyder smartboards og læringsstile nok meget lidt. Hvad har været det sjoveste? Gymnastik. Første skoledag på den nye skole slutter for enden af den helt nye vej. Her går turen hjem til alle kanter af Langeland igen. Ørstedsskolen har altså kostet 200 millioner kroner, men det var faktisk billigere at bygge en helt ny end at renovere den gamle.